Min store drøm er det at spille VM-kvalkampe og gøre hele Grønland stolt. Vi vil gerne blive anerkendt som en fodboldnation, som alle andre. Grønland er en del af det danske kongerige, og derfor ikke en selvstændig nation, der kan opnå optagelse i FN, og dermed heller ikke i fodbold. Who's helping Greenland? You know, that's a very valid question. Vi vil gerne vise, hvad også vi kan. Vi kan være en del af verden. Den drøm, vi har omkring at komme ud og spille VM-kval og sådan noget, den synes jeg er berettiget. It is a good time, actually, to try to do it. We cuts back to Nemo Thompson. Oh my God! What a goal! Tænk på, hvis vi går ud og slår Bermuda, så vil vi jo skrive historie. Fodbolden giver os en selvstændighed, der betyder rigtig meget for os grønlændere. Fodbold er frihed.